Frederik, du trænede fuldt med i dag, og du kommer mere og mere med i spillet. Er det dejligt at være tilbage på grønsværen? Ja, det er helt vildt dejligt. Det er jo noget, man har set frem til, især når det er en ny klub, og komme i gang med drengene ude på banen, det er dejligt. Hvordan sidder det teknisk? Jeg kan forestille mig, at du står knivskarpt efter nogle timer i styrkerummet, og en masse løb sikkert også. Jamen, det er fint. Vi har kørt en del med fyserne, også med bold, og hvor jeg har fået pulsen lidt op, så jeg har rørt en bold trods alt, mens jeg har været væk, men det er selvfølgelig dejligt at mærke den sammen med drengene også. Hvordan er det overall, den velkomst, du har fået? Nu har du trænet med i styrken noget tid, men nu er nede på banen, hvor det er, at man virkelig kan mærke sammenholdet helt sikkert. Jamen, det har været super godt og super god til at tage imod mig, men det er klart, det er noget andet, når man kommer ud på banen, så føler man sig mere en del af holdet, og en del af det, der sker ud på banen, så det har været rigtig fint. Men efter en fuld træning i dag, så føler du dig godt tilpas? Ja, helt vildt. Også fyserne har været gode til at få en masse puls på, som sagt, så jeg ikke er helt død, når jeg så starter, så jeg synes, det ser fint ud. Så uden at sætte en tidshorisont på, hvornår du er tilbage, så er du klar til at give den gas her de næste par uger? Ja, det er. Altså, nu træner jeg fuldt med i dag, og regner også med, at det går den vej i den her uge, så må vi se. Men det går rigtig godt, og jeg føler mig klar.